Hej boys and girls, og velkommen til min første video. Jeg var lidt i tvivl om, hvad jeg gad at lave på min første video. Men jeg tænker lidt en chill challenge, og jeg er sammen med min gode ven Marius Trum. Så jeg håber, I lige vil følge med. Vi går lige ind og handler, og så ses vi bare derhjemme. Jeg vil dog handle. Det er måske ikke de stærkeste liv, vi har fået fat i. Det ved vi godt. Men nu tager vi kraft og en forholdet, og vi tager 2 hver. Jeg ved ikke, vil du starte? Så skal jeg starte. Hvorfor ikke også samtidig? Okay. Hey, Clara, bring back good memories. Hvorfor ikke bare stærke? Jeg kan bruge det. Hvorfor? Det er ikke der. Nej, det kan det være. Ja, okay. Jeg har åbenbart fået en allergisk reaktion på titillerne. Åbenbart. Ja. Det var sjovt at vide. Vi er lidt i tvivl om det eller de æbleskiver, vi også lige har fået. Det er derfor, vi først vender svage nu. Men håber, I kunne lide den her første video. Der kommer mange flere og mange sjovere her snart igen med nye deltagere og mig selv. Jeg tror, min næste projekt, det er at tage til en by med en tog og bare møde, linke op med en eller anden fremmed person og se, hvad vi kan lave sammen. Og 100 top special, så får jeg ørering. Ligesom ham der bøssen derovre. Super. Hej. Hej igen. Jeg har lige sat mig til at redigere videoen, og jeg vil bare lige høre, hvis I nu har det, eller hvis I godt kunne lide videoen, så husk lige at smide et like og subscribe. Det vil gøre mig rigtig glad. Husk, når vi rammer 100 følgere, så får jeg ørering. Ja.